Jo, i dag der skal vi spille Golf with your friends, uden venner, indtil at jeg får under par. Så let's go. Jeg havde egentlig også spillet slow på, indtil jeg døde. Og så døde jeg. Så ja, det er min første game slow i lang tid det her. Det kan hurtigt blive spændende, hvis jeg... Fuck! Det var jo ikke så fedt, men resten det gik okay. Så nu ser vi godt, det her det går. Det burde også være fint. Kom nu, kom. Yes. 2 for 2 indtil videre. Kun 16 tilbage. Og det er kun én gang, vi skal få over par. Nå, den gik også i. 3 for 3. Det går godt det her. Det er simpelthen for nemt. Det er jo ikke engang en udfordring. Er det 4 ud af 400 ones? 4 ud af 400 ones. Altså, meget kan man sige ikke, men et naturtalent, det kan man jo godt kalde mig. Boom. Det er altid lige der. Den er altid træls. Okay, vi har et skud til at få den i nu. Det kommer der. Det er ikke engang et spørgsmål. Det sker bare. Altså, det ligger bare til naturen jo. Altså, golf, det er så nemt med dine venner, når du ikke har nogen at spille med. Men ellers... Okay, det er så den, jeg plejer at være dårlig på. Og det kan også godt være, at det i dag. Det var jeg ikke i dag. Okay, også i dag, der er jeg også god. Boom. 6 ud af 6. Så er der kun 12 tilbage. Okay, vi har et skud. Yes.